Ja, Oliver Larsen, tillykke med sejren. 4-0 over Rungsted. Hvordan føles det? Det er en helt vild forlettelse. Altså, vi kom ud rigtig godt, og vi spiller rigtig godt, så det føles rigtig godt lige nu. Havde I regnet med, at den her serie startede, at I kunne ekspedere dem så hurtigt? I har haft en god sæson imod dem, men playoff er jo altid noget andet. Blev I overrasket over, at det blev 4 kampe, og så det ud? Ja, vi ved, at Rungsted er et rigtig godt hold, så vi er helt vildt overrasket. Helt vildt. Det er et godt hold, ved vi, så det er rigtig godt, at vi slår dem i 4 kampe, så ja, vi skal bare blive ved. Fortsæt. Hvad er det, der lykkes så godt for jer her i den her serie, der gør, at I kan ekspedere dem så hurtigt? Vi holder sammen alle sammen for det første, altså vi er rigtig gode om holdet, altså vi alle snakker med alle, og ja, det kører bare for os derinde på isen, synes jeg, så det er bare helt vildt, det er godt. Nu ser det ud til, at I får en lille pause, for de andre serier står alle sammen 2-2. Hvordan skal I holde jer kørende med den lille pause, der så kommer? Vi har selvfølgelig nogle træninger og sådan lidt. Dem tager vi seriøst, og ja, vi skal bare træne lidt. Til sidst så skal jeg lige høre dig. Det spinkler jo ind mod en semifinal. Der er 3 hold, I kommer til at kunne møde. Er der nogen favoritter, du sådan kigger på og tænker, dem vil jeg helst have, hvis vi selv kunne vælge? Nej, det synes jeg ikke. Alle hold er gode i år, altså alle kan slå alle, så nej, jeg kigger ikke på nogen. Det synes jeg ikke. Super, men tillykke med dig, held og lykke fremadrettet.